Så nu spiller vi badminton. Ja. Og jeg er dårlig til at save. Meget. Ej. Yes, go, man. Okay, den her mikrofon, ikke? Den er irriterende. Au. Godt. Det æder med mig hårdt. Sådan der. Altså, den så dumt. Hvad? Den så dumt. Nej, men den sidder fint. Er din Ej, tændt? den var dårlig. Hvad? Er den tændt din? Ja, Okay, godt. lysgrøn. Ja, godt. Hold op, hvor er det dårligt savet, mand. Ja. Hvad laver du? Det er fordi, at hvis jeg dukker mig, så hænger den her sådan, så gør man... Nå. Ej, det var også dårligt savet, det der. Ja. Det var meget dårligt savet. Den er meget dårlig. Hørte du, hvad jeg sagde? Nej. Godt. Ej, sagde du, jeg var dårlig? Nej. Jo, det gør. Sig det. Jeg sagde, du var god. Ej. Det var dårligt. Ej, hvor er det så. Hørte du, hvad jeg sagde? Nej. Godt. Ej. Okay, ja, det er dårligt. Det tager du. Ej, hvor er det mega sød. Ej, så smuk. Hørte du, hvad jeg sagde? Nej. Ej, shit. Den tager du. Ej, det var bare yndigt. Der er et yndigt land. Ja! Yes, mand. Yes, mand. Nej. Jo. Kom nu. Hvor er det godt lavet, mand. Ja. Yes! Hvor er det vigtigt? Klar? Mm. Yes! Ja. Yes! Yes, man! Ikke yes alligevel. Bomber. Sådan der. Fuck. Og det den tager du? Undskyld, jeg lige bander der. Hun er det mest dårlige. Hej. Det der, det kaldt the pro move. Nej, hvor er det helt meget. Vent lige. Jeg skal lige... Bum. Jeg tager den her på pegefingeren. Hvad? Jeg tager den her på pegefingeren. Mm. Det er mega bedre. Ja. Nå, der troede lige, du var lidt sej der. Ikke? Ja. Hun er bare sådan en lille taber. Nej! Det her det er meget mærkeligt, at jeg tager den på min pegefinger, men altså sådan er det lige. Yes! Kan I også høre mig save nu? Og lige vent lige. Jeg skal lige... Den var Så kan jeg tage bolden imens. Så går vi lige hen og tager bolden. Det er jo bare så fedt, mand. Jeg er så dårlig, at hun ikke tør at tage bolden. Sådan der. Den så godt nu. Okay. Nej! Nej! Oh. Hvad? Nej, jeg gjorde det sådan her, så sagde den sådan en... Den tager du? Den tager Oliver. Hvad lige? Han er bare så smuk og sød og dejlig. Prøv så smadrer den af. Mor, prøv så smadrer den egentlig af. Hallo. Oliver, han er verdens bedste storebror. Mm. Hørte du, hvad jeg sagde? Nej. Godt. Men det kan jeg høre lige om lidt. Ja.
Nej! Det lød nok højt derinde. Det gør det sikkert. Yes! Yes! Nej! Yeah! Bum, bum, bum! Altså, jeg vinder lige nu. Du er bare dårlig. Jesus Christ. Nej. Se, Upsi. var det egentlig sjovt at være oppe og klatre? Nej. Selvom du ikke kunne komme ned? Jeg kan ikke. Jeg turde Har ikke du komme stået sådan? Jeg føler, jeg skal til at dø. ned. Jeg turde seriøst ikke engang komme ned. Det var nøjeren. Jeg var kun 2 meter oppe i luften. Ja. Og du følte, du skulle til at dø. Nej! Du lød sådan. Det lød seriøst sådan. Det kom til at lyde højt. Det lyder seriøst sådan. Nu gør jeg det lige. Wow, det var sejt. Sygt sejt. Sygt, mand. Hold da op, hvor er det dårligt. Ej. Hvem er det, der vinder her? Det er Team Victoria. Hun er dårlig. Okay. Jeg skal lige have kameraet over til mig nu. Nu har det set mere på dig. Giv mig det. Så skal vi bare lige passe på, at det ikke lige kommer til at filme. Ui! Au! Gik ind i stolpen. Det er eddermame stumt at gå ind i en stolpe. Sådan der. Kom nu. Nej! Hvor er det dårligt skudt? Hvor er det dårligt skudt? Og hvor er det godt skudt, mand? Ja, det er godt skudt. Ja, jeg vil bare lige sige, at jeg er god til badminton. Jeg er mega god. Wow! Hvis jeg skulle rate Victoria, så vil jeg nok sige... Og den landet. ud af 10, så vil jeg nok sige 5 ud af 10. Jeg vil sige 1 ud af 10 ved dig. Nå, se! Jeg sagde det! 1 ud af 10. Okay, 1 ud af 10. Så siger jeg 0 ud af 10. Ronette, du kan ikke engang ramme. Så dit Den her. minus ud Kan du af ramme 10. den? Kan du ramme den der? Ja. Okay. Kan du ramme den her? Ja. Okay. Kan du ramme den her? Ja. Jeg ramte den. Ja, du ramte, men du kunne jo ikke. Men du spurgte bare, om jeg kunne ramme den. Og så gjorde jeg det. Okay, kan du ramme den her? Ja. Jeg ramte den. Okay. Du spurgte, om jeg bare kunne ramme den. Så jeg ramte den. Kan du få den her lade være med til at ramme, eller lade være med at ramme på gulvet? Ja. Hvad med den her? Ej, det kunne jeg ikke, fordi den skulle du have til dig selv. Nej. Jo. Nej. Hvad med den her? Okay. Hvad med den her? Den var også ude. Kunne du ramme den der? Ja. Boom! Det kan jeg faktisk godt. Kunne du ramme den der? Ja. Ja. Det var også dårligt, det der. Ej, du er dårlig. Den ramte sgu da ikke engang over stregen. Det kan Oliver lige få lov til at tage den der. Nej. Hvor er det godt skudt, det der, mand. Hvor er det godt lavet, det der, mand. Hvor er det godt lavet. Nej, Og det var dårligt lavet. Hvor er det godt skudt, mand. Nej. Det er så godt skudt. Nej. Jo. Slet ikke. Jo. Ej. Du er også bare. Altså, Nej! Jeg tænkte bare sådan, okay, nu kommer jeg til at få et bat i hovedet. Ej, jeg har fundet perler. Hvad? Der ligger 2 perler. Nej, hvor sødt, hva'? Ja, det er bare til mig. For jeg er den bedste. Nej! Og det er mine fans, der godt kan lide mig. Der er ikke nogen fans. Nej, hvor er hun dårlig, hva', mor? Nej, jeg er bedre end dig. Ej, se lige der. Du sagde bare, mor, film lige, hvor god jeg er til at slå den væk. Nej, sig nu stille.
Jeg fik pointen. Boom. Nå, hvad? Kom ikke over nettet, der? Den ramte ikke nettet jo. Men den kom ikke over. Au! Det gjorde faktisk lidt ondt. Subscribe, hvis du tror, hun er god. Boom, jo! Det gør tøj. Hvad? Subscribe, hvis du er god. Husk at subscribe, hvis jeg er god. Og like, hvis jeg er god. Og like, hvis jeg var god. Så Nej, håber jeg da. fordi at du mener, du er bedre end mig. Så hvis du gerne vil have flere subscribers. Nå ja. Men det kan jo godt være, de synes jeg er god. Nej. Altså, jeg kan ikke engang ramme. Altså, han rammer hele tiden nettet. Nej. Når han kom Der derover. smittede du det. Prøv at se her. Du gjorde det her. Nej. Jo. Nej. Jeg har bedre øjne end dig. Ej, vent lige. Og lige vent lige nu. Ja. Skal de rette mikrofonen? Skal jeg hjælpe dig med at sætte den? Nej. Det kan jeg så godt. Gør sådan. Sidder det godt nok? Nej, jeg føler ikke den sød. Så godt. Ej! Hvad? Den skal ikke sidde på min mave. Hvad? Okay, nu gør jeg det. Du kan ikke finde ud af det. Så sæt den først her. Okay, jeg kan godt prøve. Stilet. Ja, det er stilet, det der. Sådan der. What the hell? Det ser dumt ud. Ej, er den for højt? Den Nej, det er fint, det der. Sådan der. Der. Det er stilet, det her. Hold da op. Ja! Nej! Der var meget ekko. Ja. Ekko. Ekko! Ej. Jeg er alligevel god. Stilet alligevel. Ej, altså. Skal jeg lige se, hvor lang den havde den video? Den var 12 minutter. Det kan godt være, at vi bare skal lægge en tennisvideo ud, og så den der Lejland bagefter. Ej, den... Okay, så nu spiller jeg rigtig tennis. Ej, sådan der. Så er lagen ligesom også i gang. Ja. Han skrider ind i nettet. Med sin catch, jo. Jeg kan ikke engang finde ud af at ramme den. Nej, hvor er det godt lavet det der, mand. Hvor er det godt skudt? På den anden side af vejen. Hvor er det godt skudt? Bum! Og sakse. Alligevel, mand. Det var faktisk sejt. Nej. Jo. Okay. Sådan der. Vi kommer lige om 2 sekunder. Sådan der. Jeg har fundet en måde, min mikrofon kan være på. Ja. Er det... What the hell? Det er mærkeligt, det her. Sådan der. Så spiller vi da bare tennisen for at gøre alt for YouTube. Jeg gør seriøst alt for YouTube. Sådan der. Au, for... Er du okay? Nej. Det lyder ikke særlig godt. Prøv at skrue... Nej, jeg gider ikke at save den. Ej, Olli. Altså, når du rører sådan der, så er det bare dig, der saver fra nu af. Fra nu af. Fra nu af. Fra nu af. Sådan der. Så kan han bare lære det, han kan. Jeg ramte lampen. Det er anden gang, jeg har ramt lampen. Ja, den når jeg snart ned i hovedet på dig. Jeg tror lidt mere nettet. Ja!
Hej. Hvis I kunne se ham lige nu, jo. Så var han dårlig. Prøv at se dig. Bum, ja! Det er bare så fedt. Sådan. Alt kan være i hele verden. Bum, ja! Okay, nu gør jeg mig god. Olli, den var ude, den der. Ja, det er godt skudt. Nej. Sådan der. Ej, hvor er det godt. Far, Godt, de kan se lidt. man kan også spille bordtennis. Jeg elsker bordtennis. Hallo, jeg slog seriøst. Vent lige. Jeg slog seriøst en bøvselin i mikrofonen. Ej, det er så godt, ja. Mor, jeg slog seriøst en... Vi filmer lige nu, og jeg slog seriøst en bøvl lige ind i mikrofonen. Så man kan høre den så højt ind i kameraet. Fodbold. Mere gager, som går og siger det. I må lige undskylde, at jeg slog en bøvs. Men altså, det kan jeg ikke gøre for, fordi... Ja, Det kan jeg godt gøre for. hvor lang var den indtil videre? Den var 16 minutter. Jeg har lige kigget. Hvad? Jeg har lige kigget. Nå. Ej, altså. Hvor er det sådan? Sådan der. Mere gager, det gør det. Håber I kan lide mig og Olivers fælles kanal. Ja! Yes, mand! Hvor er det vigtigt? Ja. Yes, hvor er det vigtigt. Nej! Ej, det var faktisk godt skudt, det der. Let's go! Så skyder vi lige en gang. Ej, det kunne du godt have taget, det der. Nå, ja. Er du klar? Oh my god. Nå. Jeg gider altså ikke at spille badminton mere. Hvad skete der? Tak fordi I så med. Hej.